Hvad er I for et par hundehoveder og hængeører? Så snart kvinderne klynker en lille smule, så stikker I halen mellem benene, så bliver I bange, så giver I op. Men vi skal ikke give op. Slaget er tabt, men der er tid til at vinde et nyt. Bare vi står sammen, en for alle, og alle for en. Men der skal handles. Der skal handles nu. Der skal handles hurtigt og dristigt. Det gør det ikke, det er skidt. Er I med mig, drenge? Ja. Så kom. Jeg har truffet omfattende tekniske sikkerhedsforanstaltninger, men ministeren har endvidere anmodet mig om at lade en af mine pålideligste og dygtigste medarbejdere overtage bevogtningen. Det er dem, Mortensen. Tusind tak, sir. Jeg har tillid til dem, Mortensen. Tusind tak, sir. Jeg har store planer med dem. Tusind tak, sir. Ministeren interesserer sig personligt for sagen. Så? Gud vær med dem. Er du sikker på, at den der 12 millioner vil... Psst, stå stille. Lad som ingenting. Det kan slet ikke lade sig gøre, Olsen. Det er i hvert fald slet ikke noget for små fummelfingrede fuskere og tredjerangs amatører som dem. Der må være noget, de har misforstået. Det er godt gjort. Vi er bare ganske almindelige på udstillingen. Ja, vi er meget interesserede. De skal bare huske én ting. Jeg er her hele tiden. Hvad fanden er det? Sprængstof. Er det ikke farligt? Ikke svor. Vi laver en retningsbestemt sprængning. Så kan vi klare os med en lille ladning. Vi forsøger med 100 gram. Åh, det er skide godt, ikke? Tag ud og hent dem. Men det er farlige folk. Så husk parolen. Skyd først, spørg bagefter. Det kan da ikke være rigtigt. Så Kjell, tag det roligt, ikke? Vil det sige, at hun er rejst? Ja, jeg ved ikke. Hun tog barnevognen og forsvandt. Jamen, hvad skal jeg gøre? Så Kjell, tag det så roligt, ikke? Barnevognen! Efter dem! Stans! Kongens navn! Hvor er det? Hvad skulle du være? Olsenbanden! En fra Olsen, så gerne. Ha! Der er de! Så kør dog, dit kvejhoved! Jeg kan kraftedeme ikke med den her gamle Jeg vil godt rapportere, at sagen nu kommer der et tog!